Hej og velkommen til 5 minutter om autisme og ADHD. Og det her afsnit er dedikeret til mødre og fædre også, men forældres smerte. Jeg taler med ret mange, især mødre, måske fordi jeg selv er mor, men også fædre, hvor ondt det gør, hvor mange smerter de har. Alle mødre skal jo på et eller andet tidspunkt, forhåbentligvis, sætte sig ind i at sige farvel til deres barn, fordi nu flytter han eller hun hjemmefra og starter sit eget liv med en ny, eller ikke med en ny, men med en kone eller med en mand, eller i hvert fald sin egen lejlighed et sted. Og mange forældre mærker den der, kan det nu gå? Har jeg nu været en god nok mor? Mange mødre og mange fædre må helt fra start af sige farvel til mange ting omkring det at være mor og far. Nogen må sige farvel til det, at få et kram, at få øjenkontakt, at få lov at bare nusse og putte, at få lov at sidde helt tæt, mens man nusser sin søn i håret eller nakken og klør ham lidt i øret, bag øret eller et andet sted. Rigtig mange mødre og fædre må sige farvel til alt det, de havde drømt om, alt det, de havde tænkt, og så helt genskabe et nyt familieliv, nogle nye familiedrømme. Jeg kan huske, at da vi fik vores den første, som jo for længst er flyttet hjemmefra, der havde jeg alle de her drømme. Han var mit første barn, og jeg ville bare elske at gå med ham i hånden, og sidde og kramme ham, og sidde sammen i sofaen. Og jeg havde så mange drømme om, hvordan jeg gerne ville være mor, og så fik jeg et barn, jeg ikke måtte røre ved. Og det var totalt frustrerende. Hver gang, fordi alt i mig fortæller mig, at når mit barn græder, så skal han nusse, så pusse, så æs og røres ved, og mærke, at mor er her. Bliver værre og værre. Og så når jeg blev rigtig, rigtig træt og lærer ham noget, tænkte, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Hvor nu sov han? Så som mor, som far til børn med autisme eller ADHD, skal du på så mange måder sige farvel til så mange ting, du havde tænkt. Og så finde glæden i nye ting. Vi fik lov at røre vores søn efter et intensivt børsteprogram, som fysioterapeuten stod for, da han var 4 år. Men indtil da, der var det et hårdt liv. Hvor mange af mine mordrømme måtte lægges på hylden. Så fik vi 2 børn. Og de 2 børn kunne ikke være i stue sammen, uden at slås og skændes. Og endnu en gang, så måtte jeg lægge alle mine de her mor, nu er vi en familie, en rigtig familie, vi har 2 børn, og nu kan vi rigtig gå sådan en rigtig familie med 4 på stribe. Det blev familieliv, hvor vi næsten aldrig kunne samles, alle sammen. Men hvor altid, så tager du ham, så tager jeg ham, og så går vi hver sin vej, og så mødes vi på den anden side i zoologisk have. Igen måtte jeg sige farvel til en masse familiedrømme og finde glæder i nye ting. Og det er en proces, tror jeg, som man er i. Og jeg er stadig i den, på alle mine børns vegne og på min egen vegne jo også. Selvom mine børn er over 18, flere af dem i dag. Så er der de mødre, som må give endnu mere op, end jeg har måttet give op. De har måttet simpelthen give hele det at bo sammen op. Og har den her dybe smerte inden i sig. Burde vi have kunne klare det her? Burde vi have holdt ud? Er det forkert af os? Er jeg en meget dårlig mor, når jeg siger, at mit barn med for eksempel infantil autisme må bo på må bo et andet sted, må bo uden for hjemmet? Er jeg så en meget dårlig mor, eller er det min skyld? Rigtig mange af jer derude lider, selvom I har gjort det eneste rigtige. Nogle af jer lider stadigvæk hjemme i hjemmet med et barn, som ikke vil have, I snakker til dem, eller ikke vil have, I rør ved dem, eller måske ikke vil have, I snakker sammen med andre heller. Hvor du er nødt til at være hjemme hver eneste dag, måske er du ovenikøbet enlig mor, så det er dobbelt så hårdt. Der er så mange mennesker, som har det så sindssygt ubeskriveligt hårdt, at vi andre ikke drømmer om det. Og jeg har bare lyst til at bruge de her 5 minutter på, at fortælle jer, at I ikke er alene, og at jeg forstår jer, og jeg forstår rigtig godt jer, som har valgt at sige, at mit barn har det bedst, hvis mit barn ikke bor hjemme. Jeg forstår også rigtig godt jer, som kæmper videre derhjemme, selvom det er vildt hårdt. Så jeg vil bare bruge 5 minutter på at fortælle jer, at der er ikke ret mange, der kan sætte sig ind i, hvordan I har det. Og hvis I har det sådan, der er ikke nogen, der forstår mig, så send dem den her video og fortæl dem, at det er sådan, du har det. Der er ikke andre mennesker, der kan komme og fortælle dig, at du skulle have gjort sådan og sådan i stedet for. Det er vi slemme nok til selv. Men andre mennesker, de skal forstå og opmuntre dig i det, du gør, lige der, hvor du er. For det er vildt hårdt at være dig.
Hej for mig.